Hej, så jeg vil lige vise en anden måde, man kan tilgå vedhæftede bilag eller Excel-filer på et matematiksæt. Så ligesom vist i en anden video, så kan man når man er på netprøver eller ind, så kan man hente PDF-filen her, hvor man får hele eksamenssættet, og så ligger Excel-filen som en vedhæftet fil på PDF-filen. Så det er en mulighed. En anden mulighed, som faktisk tit er nemmere, det er, at når del 2 er gået i gang, så kan man åbne opgavesættet på den knap her. Åbner man opgavesættet på den knap her, så kommer man over på en hjemmeside. Og i den hjemmeside her, der kan man tilgå både opgaverne og andre ting. Men der er også en fan her, der hedder bilag, og går jeg ind på den, så ligger Excel-filen her, og så kan jeg downloade Excel-filen direkte herfra, og så åbne den på min computer. Så det er altså en anden måde, jeg også kan finde en vedhæftet Excel-fil på, hvis ikke jeg gider hente den ind fra PDF'en af.